Hvis du gerne vil undgå, at et tæt trosfællesskab bliver sekterisk, så handler det meget om den måde, man betragter andre på. Og for os har det hele tiden været vigtigt at se det andet menneske, primært som et menneske, der er skabt i Guds billede. Og det vil sige, ikke så meget at se en fremmed i den anden, eller en fjende i den anden, eller en modstander af Gud i den anden, men faktisk se den anden, hvis jeg nu skulle sådan blive lidt slagersagt, eller skal man sige, som en potentiel disciple. Jeg håber også, at det er stadig i Athen, hvor filosoferne diskuterede livstydninger, og hvor det også fortælles i Apostlenes Gerninger, at Paulus kom. Og selvom han på den ene side var frastødt af politismen i Athen, og det er også beskrevet, hvordan han harmedes over alle de mange afgudsaldre, så er det ikke hans harme, han giver udtryk for, når han møder athenerne. I stedet for siger han, jeg ser i oven mod religiøse, jeg fandt ovenikøbet alder for en ukendt Gud. Så brugte han tilknytningspunkter i den der religiøse filosofi. Man kan sige, dengang kan man jo ikke skille mellem filosofi og religion faktisk i oldtiden, og slet ikke i den tid der omkring Kristi fødsel. Og han knyttede ganske til og fandt nogle tilknytningspunkter, der ud fra det, han så kommunikerede sit budskab. Og det er den måde, som vores missionsselskab har ønsket at arbejde på, at finde tilknytningspunkter hos de mennesker, vi gerne vil møde. Selvom man anerkender, at der kan være åndelige kræfter, der er negative og nedbrydende, så behøver den erkendelse ikke at føre til, at man demoniserer alt i hele verden, men det handler mere om, at man er parat til at hjælpe de mennesker, for hvem noget bryder sammen. Vi har set præster, der har misbrugt sjælesorgen, ikke, til at tage magt over et menneske, misbruge et menneske nogle gange seksuelt, nogle gange psykisk. Altså, jeg mener, vi har set magtmennesker, hvor det religiøse felt er, ofte kan være en god scene, fordi der måske hos nogle religiøse mennesker er en større gudtroenhed hos andre. Altså, der er ingen, der får noget fra Gud, som ikke kommer til at blande sig selv ind i det. Altså, Gud er jo et større væsen end mennesket. Som Bibelen siger, at altså, Guds tanker er større end vores. Det handler altid, hvis man skal transformere det ned, man oplever at få fra Gud, vil det altid være præget af en selv. Og det er derfor, man har brug for også nogen uden for fællesskabet til at korrigere en. Og hvis en leder ikke har en åndelig vejleder uden for fællesskabet, så vil jeg være meget mistænksom over for den tjeneste, hun eller han har. Idealet, kristeligt set, altså fra en kristen sammenhæng, altså, og det som Jesus betonede, det var, at der er et ligeværdigt forhold mellem alle disciple. Jesus siger, I skal ikke kalde nogen blandt jer far, for I er en far, jeres far i himlen. I skal ikke kalde nogen blandt jer for herre, for I har en herre. Og der tænker han på, jo, han er Messias, ikke? I er alle sammen brødre, ikke? Og Johannes siger det så meget stærkt. I har ikke brug for, at nogen belærer jer, for I har alle sammen fået Helligånden. Det betyder ikke, at vi ikke kan lære hinanden, men der er ingen, der i den forstand er mere disciple end en anden. Altså, den retningslinje må man altid have med i et fællesskab,